og vi er klar. Ja, god eftermiddag. Så er det os, der har fornøjelsen af at fortælle jer om lidt rejer og lidt torsk fra Royal Greenland. Og det vi gør, det er, at vi viser to små film, som viser produktionen oppe i Grønland. Og den første, I skal se, det er omkring rejer. Havet omkring Grønland er hjem for nogle af verdens fineste koldvandsrejer. Det kolde miljø i det arktiske område skaber de perfekte livsbetingelser for disse vildt levende rejer, og området strækker sig fra Canada i øst til Barentshavet i vest. På grund af det kolde miljø vokser koldvandsrejerne ekstremt langsomt, hvilket giver den faste konsistens, den lyserøde farve og den behageligt søde og intense smag. En koldvandsreje er 6-8 år om at blive voksen, sammenlignet med de større varmvandsrejer, Vanamage eller Black Tiger, som allerede er fuldt udvokset efter blot 6 måneder. Indenskærsfiskeri udgør 43% af den samlede fangstkvote og foregår fra små trækuttere og mindre trawlere. Alle fisker med trawl, da dette giver flest muligheder og er mest effektivt. Fiskerne bruger et kegleformet net, der holdes åben af store metalplader, også kaldet trawl-døre. Nettet sænkes ned på havbunden og trækkes gennem vandet for at fange rejerne. For at undgå at fange uønskede fiskearter, er nettet forsynet med bifangstseparatorer og undslippelsespaneler, så større fisk kan komme ud af trawlet. Efter mellem 2 og 4 timers fiskeri trækkes nettet langsomt op, og fangsten på op til 6 ton rejer tømmes ud. Umiddelbart efter, at rejerne er fanget, sorteres de og lægges i kasser med is i lasten. Det er vigtigt at holde temperaturen på 0 grader, så rejerne forbliver friske. Royal Greenland har 2 rejefabrikker i Grønland. En i Sisimiut og en i Ilulissat, som begge er certificeret i henhold til kvalitetsstandarderne BRC og MSC. På havnen har besætningen ansvaret for at læsse fangsten af. Kaptajnen sørger for, at fangsten registreres korrekt, før rejerne køres til fabrikken. Inde i fabrikken testes fangsten omgående af kvalitetskontrollen for at sikre, at den er frisk og har været opbevaret under rette temperaturer. En 2-kilos prøve af hvert batch analyseres omhyggeligt, inden rejerne bringes til fabrikken til forarbejdning. Rejerne lægges på et transportbånd, hvor de først vaskes og derefter føres direkte videre til kogning. De koges i lidt saltet vand og afkøles derefter omgående i iskoldt vand for at stoppe kogningsprocessen. Kogningen foregår i et lukket miljø. Når de er kogt, føres rejerne på vandfyldte slisker til et såkaldt højrisikoområde, hvor hygiejnen er optimal for at undgå kontaminering af de kogte rejer. I dette højrisikoområde pilles rejerne i 3 trin. Først af en pillemaskine, derefter af et lasersystem, som registrerer eventuelle skalrester og sender de upillede rejer igennem en ekstra pilning. Og endelig ved et manuelt tjek, hvor personalet overvåger kvaliteten. Nogle af skallerne bringes til rejemelsfabrikken ved siden af pillefabrikken. Her tørres skallerne ved høj temperatur og males til fint mel, som bruges i andre industrier. Tilbage i højrisikoområdet lynfryses rejerne individuelt i en flowfryser og sorteres i forskellige størrelser. Der tages prøver hver time, og for hvert nyt batch, som vurderes og sorteres efter kvalitet. Umiddelbart efter pakning
føres de forseglede poser med rejer gennem en metaldetektor, før de kommer ind i pakkeområdet, hvor de pakkes i kartoner og lægges på paller, klar til forsendelse til forbrugere i hele verden. Koldtvandsrejer betragtes af forbrugerne i mange lande som en delikat, fedtfattig kilde til protein og sunde omega-3-fedtsyre. De bruges i mange forskellige retter, lige fra sandwiches og salater til avancerede forretter og middagsretter. Kan jeg spise det? Ja, den her produktion, som I ser, som sker op på Grønland, det er jo de rejer, som vi bruger som basis, både til de frosne og til dem, som vi lægger i lage. Og lageproduktionen, den foregår hernede i Danmark, det vil sige, vi får de frosne rejer til Danmark, og så har vi en produktion, som lægger med lage op i Aalborg. Den næste film, I skal se, er vores helt nyudviklede måde, at vi fanger torsk på i Grønland. Det er stadigvæk en lille del af den torsk, der bliver fanget, men processen og selve produktet er helt unikt og helt specielt. Så her skal I se, hvordan at vi fanger nudaktorsk. Royal Greenland har udviklet et nyt fiskeri- og bearbejdningssystem, der hæver overliggeren for kvaliteten af torsk. Nudak betyder ny på grønlandsk, og produktet sætter i sandhed nye kvalitetsstandarder for torsk, da det er mere frisk, mere hvidt og mere smagfuldt. Udgangspunktet er den grønlandske stamme af atlanterhavstorsken Gardes morua. Den har fra naturens hånd en meget slank krop og usædvanligt hvidt og mørt kød. Det nye produkt har krævet betydelige investeringer og en total omlægning af arbejdsgangen for alle involverede parter. Nudak torsk svømmer bogstaveligt talt selv ind på fabrikken, hvor den bearbejdes så hurtigt, at den aldrig når at udvikle dødstivhed. Den slagtes, afblødes, fileteres, udskæres ved håndkraft og lynfryses inden for 2 timer, efter at den har forladt havet. Det ultrafriske produkt bevarer den saftige, friske og dejlige smag af friskfanget torsk. I perioden fra maj til oktober lykkes det de lokale fiskere at fange torskene i deres bundgarn. Det bæredygtige småfiskeri er meget skånsomt for fiskene, da de på intet tidspunkt bliver presset eller klemt. Den specialkonstruerede Royal Greenland brøndbåd sejler ud til fiskerne på fangststedet, hvor den indsamler de levende torsk direkte fra bundgarnene. Med et lille krannet flyttes torskene hurtigt og i små mængder af gangen, så kødet ikke beskadiges. Torskene slippes fri af krannettet og ned i et sorteringssystem. Her sikrer en rest af et små torsk på under 45 cm, føres direkte tilbage til havet i levende live. Ombord på brøndbåden opbevares torskene i brønde under dækket. Vandet udskiftes løbende med nyt havvand, så torskene får de bedst mulige forhold og en sikker rejse. Brøndbåden afleverer dagens fangst i et netbur, der ligger i en fjord nær fileteringsfabrikken. Her afgør fiskenes foderstand, hvor længe de skal opholde sig i buret. Dagen før produktionen går i gang, føres fisken ind i en transporttank uden for fileteringsfabrikken. Her i opholder de sig natten over, så det sikres, at de er rolige og stressfri. Om morgenen, når fabrikken er klar til at gå i gang, skubbes torskene forsigtigt op på transportbånd, der fører dem indenfor. Her bliver de hurtigt bedøvet, slagtet og derefter straks kastet i iskoldt vand. Det får dem til at afbløde hurtigt på grund af den store trykforskel mellem det kolde vand og torskens indre. Den kontrollerede udblødningsprocedure er en meget vigtig del,
når man skal sikre fileter af den højeste kvalitet, da det betyder, at fileterne ikke indeholder størknet blod eller røde pletter. Herefter bliver torskene hovedskåret, renset og fileteret på én gang og ført direkte til tre bemandede udskæringsstationer, hvor de udskæres ved håndkraft til perfektion. Fileterne skal være helt hvide og have en ensartet form. En kvalitetsmedarbejder udtager prøver efter udskæringsbordene en gang i timen for at vurdere filerernes struktur, fileteringskvalitet, farve og duft. Hvis fileten ikke scorer toppoint på alle parametre, bliver den ikke klassificeret som nudak. Efter udskæringen kommer filerne i fryseren, altid mindre end 2 timer efter, at den levende torsk forlod vandet. Ellers kan de ikke få stemplet nudak. Filerne lynfryses enkeltvis, glaseres med et beskyttende lag vand og pakkes derefter i æsker, så de er klar til at blive sendt ud til kvalitetsbevidste kunder over hele verden. Det røde segl med teksten Nudak from Greenland bekræfter, at produktet er fremstillet i henhold til de strenge specifikationer, der gør torsken til en nudak. Mere frisk. Fra hav til fryser på maks 2 timer. Mere hvid. Streng kvalitetskontrol og udskæring ved håndkraft sikrer et meget hvidt, magert kød. Mere smagfuld. Hurtig bearbejdning bevarer råvarens naturlige smag og saftige konsistens. Ja, det er jo helt enestående med måden at fange torsk på. Men man skal jo også huske på, at det her er en lille del af den torsk, der bliver fanget på Grønland. Jeg fik slet ikke præsenteret mig selv. Jeg hedder Michael, og jeg er fra Royal Greenland. Og til at hjælpe mig i dag har jeg Steven med. Og Steven kommer fra cateringlandsholdet. Lige præcis. Som vi er medsponsor på. Og derfor så har Steven hjulpet mig lidt med at tilberede nudak-torsken, som I er meget velkommen til at smage. Så I kan se, at vi kan leve op til de krav, som vi sætter til torsken. Men lige Steven, præcis. Hvad har du lavet til os? Jeg fik fornøjelsen at arbejde med den dejlige nudak-torsk. Hvad skal jeg sige? Den overraskede mig positivt. Kødet var fast, den var ikke vandet, den var tød. Dejlig hvid, blød smagen. Jeg har simpelthen bagt den ved lav temperatur. Skindet har jeg fjernet. Det er tørret i ovnen 100 grader, så det blev helt sprødt. Så har den inviteret alle sine dejlige venner med. Den har fået nogle dejlige vildfangede rejer. En masse brunede hasselnødder. Vi har estragonmayo, vi har brunet smør, blomkål, citron, salturt, en lille smule fennikel. Bare en masse gode venner, der smager godt sammen. Fordelen ved nudak-torsken, fra mit synspunkt, er, at den var tød. Du havde ikke noget svind på den. Den var helt fast i kødet stadigvæk. Den var ikke sådan... Nogle gange kan man godt få sådan en frossen torsk, så kan du godt mærke det. Så den er blød i kødet. Ja, og den falder fra hinanden. Ja. Den her var helt fast og snorlige. Og den er stadigvæk hvid efter tilberedningen i ovnen. Og det er meget positivt. Men jeg synes, I skal få delt nogle smagsprøver ud, og så kan vi snakke lidt mere frem om det. Men en anden ting, du måske også kunne fortælle lidt om, det er jo ikke så lang tid siden, I var afsted til konkurrence. Nej, det er rigtigt nok. Det var sidste år. Ja. Og der havde vi også torsk på menuen. Ja. Det havde vi. Og den her nadak-torsken er tilberedt på samme måde. Lav temperatur, og skindet er tørret på samme måde. Bare tilbehøret er anderledes. Ja. Lad os få nogle smagsprøver ud til folket. Skal du ikke smage lidt torsk, René? Skal vi lige lave en lynhurtig her? Til den flotte unge mand. Dejlig nadak-torsk. Vi har rejer. Vildfanget rejer med en masse gode venner. Blomkål. Brune smør. Hasselnødder. Dejlig tørret skind af torsk. Bum og lidt salturt. Sigmaris mens, lidt estragonmayo. Bum. Åh, det er dejligt. Asati. Ja, tak. Det der er fordelen med nadak-torsken, også den måde, den er hurtigt op af vandet og frosset ned på, det er skindet. Er dejligt nemt at få sprødt.
Det tog cirka en time ved 100 grader. Og det kan du altså ikke gøre, hvis en, der har ligget og pløret i sit eget sovs i et par timer, inden den er frosset. Ja, der er ikke så meget at sige til det. Ja. Det er et dejligt produkt. Det er det. Og I er selvfølgelig meget velkommen til at komme lidt tættere på, hvis I vil op og se produkterne eller stille nogle spørgsmål, så er I også meget velkommen til eller at komme smage noget mere. Ja. Og smage noget mere, selvfølgelig. Lige præcis. Det vi også har liggende heroppe, det er lidt brochuremateriale på Nudaktorsken og de grønlandske specialiteter. Der er også på vores rejer, sådan som man kan se i det sortiment, der er. Som du prøver at se her på torsken, den falder helt fra hinanden, og den er stadig helt hvid og glat og silkeagtig indeni. Ja. Så det er så dejligt. En anden ting, vi jo måske også kunne berette en lille smule om, det er jo, at vi har jo i rigtig mange år i restaurationskøbnerne, der har vi jo intervalsteg stegt kød for at få den der flotte røde inde i midten. Ja. Det, som vi jo slår lidt på tummen for med fisk, det er, at man sætter temperaturen ned, og damper det ved en 60, måske 50 grader, og så til gengæld giver den rigtig lang tid. Denne her har fået 56 grader, kombivarme, ja. 12 minutter ja. I hele filet. Og den bevarer jo meget mere saft, hvis man gør sådan. Frem for at bare give den 180 grader i 12 minutter. Det er synd. Det er kun bøf, der kan tåle det. Det kan fisk ikke. Nej. Der er det lidt mere skrøbeligt. Det er lidt mere kærlighed, vi leger med her. Ikke? Yes. Er der nogen, der har lidt spørgsmål til os? Eller vil vide lidt mere omkring de grønlandske specialiteter og torsk? Så er I meget velkommen til at komme lidt tættere på, hvis det er det, I vil. Ellers så har vi vel noget af det, vi gerne ville. Ja, vi bider ikke i hvert fald, Nej. Så vi er her endnu. Vi er også over på standen lige om lidt. Ja. Og der tænker jeg, at vi bare tager smagsprøverne med over. Det kunne vi gøre. Og så står vi derovre lidt og leger videre. Lige præcis. Ja, ja. Tak fordi I lyttede. Ja, velbekomme.